Hej, jeg hedder Lukas, og jeg er praktikant i den politiske afdeling. Det jeg laver her, det er at følge Pols politik, især i relation til Danmark og EU, og også ved at deltage i møder og konferencer. Jeg hedder Christian, jeg er 27 år, jeg er praktikant ved handelsafdelingen. Jeg beskæftiger mig primært med energi, hvor vi følger danske firmaers aktivitet på det polske marked. Hej, jeg hedder Inger, jeg er handelspraktikant på den danske ambassade i Warszawa, og jeg er rigtig glad for at være her og kunne hjælpe danske virksomheder med at komme ind på det polske marked. Jeg hedder Joanna, og jeg er praktikant i forsvarsafdelingen på ambassaden i Warszawa. Hej, mit navn er Gosia, jeg er den anden praktikant i forsvarsafdelingen. Det jeg gør til hverdag, det er, at jeg følger med i det polske forsvars udvikling. Derudover så er jeg også med til forskellige pressebriefinger, og jeg er også med til at assistere forsvarsattachéen i de forskellige møder, han tager til. Jeg arbejder primært med Ukraine. Da Ukraine er sidekrediteret til Warszawa på forsvarsområdet, og det vil indbefatte nogle ture til Ukraine og en del samarbejde med ambassaden i Kiev.